Ja, of course. Velkommen til take 3, sådan fordi vores video gad ikke virke. Så nu laver vi altså lige den sidste, og vi laver bare lige en hurtig video, fordi vi vil gerne have en op på vores kanal i dag, fordi altså, vi mangler lidt content. Vi mangler noget content, vi mangler, der sker noget. Så vi lavede en fucking god video lige før, men så den blev 8 minutter lang, så jeg tror ikke, min computer den kunne håndtere alt det gode content, der lige. Det tror jeg ikke. Så vi laver bare lige en 2 minutters lang video i dag. Og vi vil lige sådan starte med at sige, at vi beder Sofus Brown, Slitte og Daniel om at se den her video. Så hvis I ser den her video lige nu, så skal I skrive, eller sige til os. Parasiter til os, fordi ellers er I fake friends. Ja. Fordi jeg elsker Parasiter og sådan. Parasiter, hvad er det egentlig? Det er bare fucking godt. Ja, ved du hvad jeg køber egentlig i dag? Er det sådan noget, når vi er nede i brusen? Er det ikke sådan noget, man bruger sådan... Er det mad eller sådan noget? Det ved jeg ikke. Vi laver poison game. Ja, vi laver poison game. Vi skal lige have mange af dem her, faktisk. Nu skal jeg lige holde øje med, den her video ikke bliver for lang, fordi jeg vil rigtig gerne have den uploadet. Okay. Ja. Så jeg skal stille den godt, så man kan se det. Okay, seriøst. Okay, det her er det, vi har deal med. Og du kigger ikke? Nej. Kigger ikke? Nej. Okay, den jeg bruger, det er... Okay, så dig. Ja. Okay, godt. Du starter. Jeg starter. Save. Save. Jeg er med. Yes! Save. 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 Død. Nice. Okay, prøv at gætte min. Nej, vi spiller bare videre. Save. Save. Altså, du kan jo ikke. Død. Det var lidt tamt. Og I skal skrive, hvis I har nogle sådan recommendations. Nej, og så lav lige en Q&A til os, agtigt. Ja, I kan så ikke skrive. Ja, skriv til Anna Kat 88 på TikTok. 88. Jeg ved ikke, hvorfor fuck jeg hedder den der. Ja. Men skriv lige til mig. Ellers så find os og spørg. Ja, find os. Hvis de går på skole med os, så find os, og så kommer nogle spørgsmål, fordi så laver vi en Q&A. Og det bliver muligvis i en... Emil, vil du ikke join? Emil, kom. Det er fordi, vi får mange visninger, når Emil er med i den grund. Emil, kan du ikke sige noget til børnene? Hvad var du ved at sige? Sig en lidt her. Hvorfor er der så mange indestiver? Vi laver en Q&A næste gang. Det var ikke et spørgsmål. Så please, stil os nogle spørgsmål. Det har jeg bare. Så adios. Amigos. Amigos.